Hej, det er Jesper fra firmafotografering.dk. I den her video viser jeg dig, hvordan du kan ændre dit navn, din adresse, dit telefonnummer eller din hjemmeside, som den står på din Google Plus profil. Lad os lige prøve at kigge på en Google Plus profil, så jeg kan vise dig, hvad vi taler om. Hvis vi skriver firmafotografering.dk, kan man se, at min Plus profil den ligger herover. Her er mit navn. Her er min adresse, mit telefonnummer og også mine åbningstider, så man kan se dem hernede. Det er vigtigt, at dine data er rigtige, så dine kunder kan finde dig, så du har de rigtige åbningstider og det rigtige telefonnummer, fordi det er den her Google Plus profil, der bliver brugt, når Google kobler dig sammen med dem, der søger på dig. Så hvis vi regner med, at du skal i gang med det, så har du fat i den helt rigtige video. Allerførst åbn din browser, og det skal være Chrome, og gå ind på google.com. Gå op og tjek i øverste højre hjørne, at du er logget på som en Google-bruger, og det er jeg. Så jeg går herned, og så skriver jeg My Business, og klikker på Google My Business. Gå op og klik på Login. Og nu har jeg en hel del fortegnelser, men klik på den fortegnelse, du ønsker at ændre på. Og det kunne for eksempel være den her firmafotografering. Klik på Administrere, Placering. Og herinde kommer du så ind, hvor du har mulighed for at redigere. Klik på knappen Rediger. Og du får så mulighed for at ændre dit firmanavn. Du gør det ved at klikke på blyanten, eller du kan klikke på dine åbningstider, dit telefonnummer eller din hjemmeside. Det er vigtigt, at du holder de her oplysninger opdateret på din Google Plus side. Dine kunder og dine brugere bliver irriteret, hvis åbningstider eller adresse er forkert, så gør dig selv den tjeneste og få det gjort. Det er også vigtigt at huske på, at medmindre dit firma ligger på din hjemmeadresse, jamen så skal adressen på din Google Plus side selvfølgelig være der, hvor dit firma ligger. Det var alt for nu. Held og lykke med opdateringerne. Er der spørgsmål eller problemer, er du velkommen til at kontakte mig på jesperfrers@gmail.com eller klik ind på mine hjemmesider virtuelledanmark.dk eller firmafotografering.dk. God fornøjelse.